sjoveste af at spille fodbold, det er nok, at man kan have det rart sammen. Og man bare scorer en hel masse mål, og så spurter op ad banen. Løb. Simon, jamen her. Kan du lave tricks? Ja. Hvad for nogen kan du lave? Ronaldo-finten og alle mulige andre. Tricks! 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 Sådan der! Hvem synes du er den bedste fodboldspiller i verden? Messi. Hvorfor? Fordi han scorer en hel masse mål op i hjørnet. Synes du, det er sjovt at spille fodbold? Ja. Hvorfor? Det er sjovt. Er det ikke lidt kedeligt? Det er sådan nogle røvbananer, der står om bagved. Hvem er verdens bedste fodboldspiller? Mig. Vi er nødt til at vide dit navn til det, når vi bliver voksne. Rasmus Trane Hansen. Kom op igen, Rasmus.